Opgave 1. Ja. Vi vil så lave en ligning med to ubekendte. Og vi har fundet vores A, som er stigningstallet. Og vi har den her ligning, og jeg vil nu lige lave et bevis for den. Vi kan sige, at vi har de her to. Og vi har vores Y1, som vi finder vores koordinatsystem heroppe. Og vi har vores X1, som vi har her, og så har vi så vores punkt her. Så har vi så vores Y2, som vi finder her, og vores X2, vi finder her. Og vi så finder stigningen, som er A. Ja, og vi vil så med de her tal lave vores bevis. Så vi har vores Y2 minus vores Y1 er lige AX1 plus B minus parentes AX2 plus B. Og det der sker, når vi har vores parenteser, det er, at den ændrer fortegn. Så vi skriver hernede Y2 minus Y1 er lige AX1 plus B minus, og så er fortegnet blevet ændret, så det er minus AX2 minus B. Ja, og så kan vi så se, at vores B'er, vores plus B og vores minus B går ud med hinanden. Så der står Y2 minus Y1 er lige AX1 minus AX2. Ja, og vi vil gerne have vores A'er til at stå alene, så vi sætter vores X'er i parenteser. Så den kommer til at se sådan her ud. Y2 minus Y1 er lige A, og så vores parenteser X1 minus. Ja, og vi vil så gerne have vores X over på den anden side af lighedstegnet. Og vi vil gerne have ophævet vores skjulte gangetegn, og det gør vi ved at dividere, som er det modsatte. Så der kommer til at stå Y2 minus Y1 divideret med X2 minus X1 er lige A. Og dermed har vi så beviset. Opgave 2. Nu vil vi så gerne finde skæringspunktet, som så er B i den her ligning her. Og det finder vi ved at sige Y1 er lige med AX1 plus B. Så vil vi så gerne have B til at stå alene. Så vi skal have flyttet det her over på den anden side. Og det gør vi ved minus AX1 på begge sider. Så det bliver Y1 minus AX1 er lige med AX1 plus B minus AX1. Så kan man så se, at herover er der ikke rigtig noget at gøre, fordi det er to forskellige enheder. Men herover der udligner de her to hinanden, så dem kan man egentlig bare fjerne. Så det bliver Y1 minus AX1 er lige med B. Og så har man så skæringspunkt. Opgave 3! Ja, og nu vil vi så finde funktionen x, og det er lige AX plus B. Og vores A er vores stigning, og B er vores skæringspunkt. Ja, og vi har så her en koordinatsystem i nogle af vores tal. Og vores A, den er 2,4, og vores B er 4,8, som vi kan se her. Så vi kan gøre det lettere at sætte vores x og y'er på. Så vi ser vores A er 2, det er x1. Og vi ser vores y'er, det er y1. Og her har vi vores B, som er x2. Og her har vi vores y2. Og nu vil jeg så regne vores stigning ud. Ja, og vi finder simpelthen stigningen ved at sige A er lige Y2 minus Y1 divideret med X2 minus X1. Så vi sætter de her tal, vi har her ind, så vi siger vores Y2, som er 8, minus vores Y1, som er 4, divideret med vores X2, som er 4, minus vores X1, som er 2. Og det giver lige med 8 minus 4, det giver 4. Og 4 minus 2, det giver 2. Så det vil lige med sige, at det er 2. Og nu skal vi så finde vores B-værdi, og det gør vi via den her form her. Så hvis vi siger, så skal vi sige, B er lige med, og så sætter vi vores Y1 ind, som så er 4. Så siger vi 4 minus, og så skal vi så finde vores A, som Amalie fandt her, det er 2. Så vi siger 2, og så finder vi vores X1, som er også 2. Og så skal man så sige gange 2. Og det giver så 0. Så vores A-værdi, det er så lige med 2, som er hældningstallet. Og vores B-værdi er så lige med 0, som så er skæringspunktet, som man kan se herovre. Og så kan man så se, at funktionen af x er lige med
2x plus 0.